I det meste af et årti har Vejle Åparken haft en hyggelig sommertradition med at invitere til Kulturbrofestival. Og det skal de mange beboere i byens største boligområde selvfølgelig heller ikke snydes for i år. Og i 2018-udgaven af Kulturbrofestivalen, som finder sted den 25. august, ja, der er der altså endnu en gang et tætpakket program i vente for de forhåbentlig mange deltagere. Og Uffe Ølgaard Harris, du er jo leder af Kulturhuset hernede, og kan du ikke starte med at fortælle, hvorfor er der det her arrangement her? Jamen for det første er det jo en festdag for hele familien og alle beboerne i parken. Vi er jo 5.000 mennesker bare her i parken, og der er 22.000 mennesker i Ishøj. Og alle kommer, eller alle er inviteret og er med til festen. Og det handler jo om sammenhold. Og vi er en masse forskellige kulturer her i området. Og det her, det er særligt den dag på året, hvor vi virkelig bygger bro til hinanden, og vi kommer hinanden ved, og vi hygger os med hinanden. Og jeg vil også starte med at sige, at det er jo et stort samarbejde. En ting er, at jeg repræsenterer Kulturhuset, men vi er en række forskellige lokale institutioner. Der er vores søsterhus, der hedder Glashuset, der er nede i hos Domea. Der er også Helhedsplanen, som arbejder benhårdt for at skabe en masse fede aktiviteter på dagen. Der er en masse af vores lokale forretninger, der også, også kommer med indspark. Så det er virkelig en teamindsats. Og vi arbejder benhårdt for at gøre Vejle Åparken levende med aktiviteter den dag. Og i år så er det også en kombination af både Kulturbrofestivalen og så en markering af Eidfesten, som også skal løbe af stablen her den 25. august. Hvorfor har man valgt at blande de to ting sammen? Jamen det handler jo om, at Eidfesten den rykker sig jo år for år. Så i år har det bare passet sammen at lægge dem. Det har tidligere været to separate arrangementer, men i år tænker vi, at så går det bare større og bedre. Og igen, det er jo en kulturbrofestival, så det der med at binde kulturerne sammen, det er jo hele konceptet. Så vi synes bare, at det passer perfekt sammen. Og derfor så tænker vi, at det er det, vi gør. Og nu er Vejle Åparken jo et ret stort område, kan man jo tillade sig at sige. Hvor kommer det til at foregå hen? Jamen, det kommer til at foregå nærmest over det hele. Den her plads bag mig, hvis I kan se den, det er vores torv. Her kommer det til at være... Krammermarked, altså der kommer til at være sorte krammer, der kommer og sælger en masse ting. Der kommer til at være nogle forskellige aktiviteter, der kommer til over herover til venstre, eller til højre for mig. Der kommer til at være en scene, hvor der er livemusik. Der kommer til at være masser af madborder. Om bagved kameramanden, der kommer til at være Cartoon Network, hvor der kommer 7 mand og en hel masse aktiviteter for de yngste, sådan at ungerne også har noget, at de kan hygge sig med på dagen. Og hvis man kigger over til venstre, så er der kommer til at være en stor skraldebil, der kommer til at være en brandbil, der kommer til at være spejdere, der kommer til at være henna-tatoveringer, der kommer også til at være en kamel faktisk. En kamel og et æsel, hvis jeg ikke tager helt fejl. Så det er sådan, at det er hele parken, der nærmest summer af aktiviteter på dagen for alle. Og så det er både for børn, det er for voksne, det er for alle dem, der er inde imellem. Der er ingen tvivl om, at der er som sagt også et tætpakket program, og der er noget for enhver smag, men er der sådan et overordnet tema? Jamen, det er jo det samme tema, som der er hvert år. Det handler om sammenhold. Det handler om, at vi godt kan bygge bro på tværs af kulturer. Vi har en masse, vi kan tilbyde hinanden. Vi har en masse, vi kan lære hinanden. Vi har en masse fede ting, vi gør sammen. Så det er samme tema som hvert år, faktisk. Mange tak for det, og så vil jeg også gerne lige vende kameraet over mod dig, Vagn B. Jensen. Du er bestyrelsesformand i boligforeningen AAB 55 hernede, og hvorfor er det vigtigt at have sådan en kulturbofestival? Det er jo vigtigt, vi er 67 forskellige nationaliteter, der bor her. Og når man går rundt i bebyggelsen her om aftenen og så videre, ser, hvordan folk trives herude. Vi har jo haft en sommer, der siger bare to til det hele. Vi har været sydpå alle sammen, kan man sige, i sommeren, uanset hvor vi har været henne. Og det er jo klart, når vi er så mange nationaliteter, er det nødvendigt, at vi er mere sammen, forstår hinanden, tolerancen over for hinanden, glæden ved at være sammen og trives. Det er meget, meget vigtigt, synes jeg. Jeg ligner om det, fordi hvad er det, du som bestyrelsesformand hernede håber, at deltagerne vil kunne få ud af at deltage i Kulturbrofestivalen? Jamen, det er jo sådan nogle ting at have tolerance over for hinanden. Gå rundt og se, hvad er det for nogle ting, der sker. Madstederne, fremmed kultur. Hvad er det, vi elsker, når vi er sydpå selv? Vi elsker på den mad, de serverer de steder. De ting får vi her, vi er mere... Ja, vi ser mere på hinanden på en anden måde. Nu har du været med en del år til det her. Hvad glæder du dig allermest til? Jeg kan jo godt lide Cartoon Network,
Men så skal man ikke se fejl, at jeg har været danselærer mange år, så jeg glæder mig utroligt til musikken heromme i krogen. Så den glæder jeg mig meget til, og håber, at folk tager imod den. Og vi har talt meget om det, hvad det skal være for noget. Det skal være livlig musik, det skal være musik, man kan synge med på. Og der kommer to rigtig gode bands. Nogle, som virkelig kan underholde, der optræder mange, mange steder af forskellige art. Og så er der nogle, hvor der er lidt mere rock i synagogen. Så det jeg håber også, de kommer til at danse lidt. Og nu foregår det jo hernede i Vejleåparken, og det er også boligselskaberne hernede, og så også helhedsplanen i Vejleåparken, der står bag det hele. Men er det så en lukkefest? Nej da. Vi skal have folk udefra til at komme ind og se, hvad er det her for noget herinde. Det er jo det, der er formålet sådan set med en helhedsplan i det hele. Det er, at vi åbner porten og siger, kom ind og se, hvad der er herinde. Når man går rundt i vores område, der er så mange muligheder for at trives, så der er for børn, der er for alt muligt forskelligt. Nej, vi skal åbne dørene, så folk kan komme ind og være med i det her.